Er du ny her i fotoverdenen og lige har fået dit første kamera, og måske ikke har helt godt nok styr på teorien, så vil jeg gerne give dig tre måder, hvorpå du lettere kan sløre baggrunden i forhold til dit motiv. Den første metode, hvorpå du kan sløre baggrunden, det har noget at gøre med blændeåbningen. Og blændeåbningen, den sidder inde i selve objektivet. Og det er sådan, jo større blændeåbningen er, jo mindre vil dybdeskarpen være, altså jo mere sløret vil baggrunden være. Og omvendt, jo mindre blændeåbningen er, jo skarpere vil baggrunden være i forhold til motivet. Og første gang du kaster dig ud i det her med blændetal, så kan det godt være lidt indviklet at forstå. Men jo mindre dit blændetal er, jo større vil blændeåbningen være, og jo mere uskarp vil baggrunden være i forhold til motivet. Omvendt, jo højere blændetal du har, jo mindre vil blændeåbningen være, og jo skarpere vil baggrunden være i forhold til motivet. Metode nummer to, den er ret simpel. Det handler simpelthen om at trække motivet så langt væk fra baggrunden som muligt. For ved at gøre det, så vil du sløre baggrunden mere, end hvis motivet har stået tæt på baggrunden. Eksempelvis hvis du skal tage et portræt, og du placerer personen op ad en væg, så vil baggrunden også være relativt skarp. Jo længere personen kommer væk fra væggen, jo mere sløret vil væggen være. Så sørg for at trække personen så langt væk fra væggen, altså baggrunden som muligt, og så vil du opleve, at den vil være langt mere sløret, end hvis du har placeret personen lige op og ned af selve væggen. Den tredje metode, det har noget at gøre med den brændevidde, du fotograferer på. Jo større brændevidden er, jo mere vil motivet blive trukket fri af baggrunden. Så hvis du for eksempelvis fotograferer med en 85 mm på blænde 2.0, så vil baggrunden være mere sløret, end hvis du har skudt det samme billede på en 35 mm, også blænde 2.0, forudsat at motivet selvfølgelig har samme afstand til baggrunden. Nu har jeg prøvet at skyde et par portrætter her med en 400 mm, for at synliggøre det her med, at motivet virkelig bliver trukket fri af baggrunden, også selvom baggrunden er relativt tæt på. Så det var tre forholdsvis lette metoder, hvorpå du kan trække motivet fri fra baggrunden, altså blændetal, motivets afstand i forhold til baggrunden, og så den brændevidde, du fotograferer på. Jeg håber, du fik noget ud af det, og så glæder jeg mig til, at vi ses næste gang.